Yes! Mine damer og herrer, har I fået noget at spise? Vi skal have live musik her på scenen nu. Og til dem af jer, som ikke kan se, der er rigeligt pladser nede på dansebålet. Bare kommer ned. Vi havde lige lidt overskud i budgettet, så vi tænkte, vi laver lige en lille overraskelse til jer. Duen, I skal se nu, de var ufatteligt populære i slutningen af 90'erne. I 1989 lavede de årets danske hit. De har lavet 5 albums og haft utallige hits. I aften skal vi høre dem akustisk med deres 4 største. En gang var de en duo, i dag har vi forsangeren på scenen. Med på guitar har han Jens Runge, og giv et stort bifald til Morten Remer alias Back to Back! Jeg føler mig som 25 år igen, når jeg kommer ind i det. Det må være dejligt, kunne det. Helikopterlanding og hvad skal der? Og hotpants for fanden, mand. Og vi skal endda videre. Vi skal til 100 års jubilæum i Fredericia. Det er bare lederen. Hvorfor kan vi ikke bare blive her? Vi kan jo komme tilbage. Ja. Ej, jeg skal ikke tage telefonen, men jeg tænker på måske, at det kunne være ret fedt at tage et billede af jer. For det her, det håber jeg ikke, jeg kommer til at glemme. Vi skal jo spille lidt musik for jer også. Måske. Ja, over det her. Kan vi sige hej? Jeg skulle lige have disco-kuglen med her. Det ryger på vores triller. Nå, okay, det bliver noget gammel musik, men det ved I jo godt. Så vi starter med... Lad os bare gå i gang, så kan I jo gætte. Tag i tog, sulle hjem til sit rum, var alene. Men livet bare kom nærmere. Det var ham i en verden langt fra livet, ja. Med de drømme om i morgen, yeah. Og det var ham, der gik rundt under solen. Nu det hele, yeah. Hvad var tom indeni, uden håbe om at leve. Andre gør det, er det
Vi går aldrig hjem! Og jeg synes virkelig, det gennemfører. Ser virkelig godt ud. Godt lige de der dækservietter der. Hvad er det for noget fikserfest, vi skal til? Vi snyder lidt. Spiller også lidt, der kommer der sådan lidt bløde ting om lille kærlighedssang, noget varm chokolade. Som også er et back-to-back ting, som måske var... Ja, det var 99, så den kan lige nå at være med på en måde. Kan man ikke sige det? No. Og føler mig let, yeah. Og vil vække mig af personen. Alting fra før sig mig selv ingenting undlader chokolade svæver afsted. Håber jeg aldrig falder ned. Hvad er det der sker med mig? Når hun er her, sælger jeg uden at sidste chance for et liv. Første hvor jeg andet end et tidsfordriv. For jeg har brug for en af sammen skal holde af. Bare en jeg kan forkende hver eneste dag. Ja, ja, hver eneste dag. Syng med dem der. Ja, vi kommer helt sikkert forbi, når vi skal ind. Ej, det er lidt underligt tekst, det der meget sådan. Ja, nu er Jens så i gang. Kan I ikke lige give Jens Runge en hånd? Han er hele orkestret. Trommeslager, guitarist, stor. It's hot in here, you know what? It's getting very hot. Ja, okay. Skal vi virkelig spille igen? Ja, det skal vi.